Sidste gang vi var ude i båden her efter havet, der var det koldt. Det var tæt på frysepunktet, og det var krasfarver, der var den sikre vinder. I dag er vi ude efter havet igen, men forskellen er nu, at det er blevet en plusgrader. Vandtemperaturen den har bare sagt spar 2 på det sidste. Yes. Så det har haft den virkning, at børstormene herude de begyndte at sværme, og vi hørte en masse rapporter om, at ørrederne herude i fjorden de skulle være tromletykke af børstorm. Ja, og bare fuld af børstorm. Så det er jo lidt drømmescenarie for os kystfiskere her. Ja, så optimalt set, så stiger temperaturen i luften så meget senere, at vandtemperaturen også lige får et ryk opad, og så begynder de her børstorme altså at komme op. Ja. Og hvis der er noget havøren, de elsker, så er det børstorm. Så i dag, der vil vi prøve at vise lidt tips og tricks, teknikker til, hvad man egentlig sætter for enden af linen, når det er, der er børstorm i vandet. Det bliver nok ikke krasfarver, kan vi lige skal afsløre. Nej, det gør det nok ikke. Og vi har altså en idé om, at Søren han starter med fluen simpelthen. Ja. Jeg starter med noget spænd. Lige præcis. Så prøver vi ligesom at finde ud af, hvad det er, de godt kan lide i dag, om det er flue eller spænd. Og så må vi rykke på det, de kan lide. Simpelthen. Men indtil videre, så skal vi bare sejle ud på første spot, og så ses vi der. Sidste gang jeg sad her, der var det jo lidt af et udvalg, jeg havde fremme på bordet. Det var krasse farver. Det var til vinterhavørrederne. Nu der er det blevet varmere, og vi skal over i nogle andre nuancer. Men som I nok har hørt, så er der også meldinger om børstorm herude i fjordene. Og børstormene, de har jo de her mørkebrune farver. Så derfor har vi også valgt at finde nogle blink frem, nogle gennemløber her, som lige præcis har de her brune farver. For lige snart børstormene er kommet herude på kysterne, jamen, så bliver det meget fikseret på dem. Og så er det typisk de brune farver, som kan gøre udslaget. Det er det, vi regner med at skulle fiske med i hvert fald. Der er også lidt Tobias imitationer herovre, som måske også, hvis de ikke vil have børstormene, kan gøre udslaget. Men ikke andet for, at vi skal hen til første plads nu og se, om vi ikke kan finde fisk eller to i hvert fald. Her bag ved mig, der har vi den første plads i dag. Og det er en relativt karakteristisk plads, hvor vi har en stor sandtange, der går ud med lavt vand. Og så har vi noget dybt vand på den anden side af den tange her, hvor der er en muslingebank nede. Og hvis der er børstorm, og de begynder at sværme, jamen, så er det også der, de begynder at sværme først, for det er noget mørk bund, og den bliver varmet op relativt hurtigt. Så vores plan er egentlig at få sejlet hen til den her lige så stille med elmotoren, snige os hen lige så stille, og så begynde at fiske. Jeg kommer til at køre med fluen her til at starte med i hvert fald, indtil jeg finder ud af, at de ikke gider fluen, så rykker jeg sgu nok over på spænd. Men fluen, det er i hvert fald det, jeg starter med i dag. Og jeg kommer til at køre nogle relativt neutrale børstormsfluer i helt brune nuancer med et lille guldhoved på. Og så skal de egentlig bare lige så stille hen over det tang her. Hvis fisken de er der, så burde de bide, men der er kun en måde at finde ud af det på. Let's get to it! Ved det, at vi er båden med i dag, så bliver det også en meget opsøgende fiskeri, så vi kommer til at bevæge os ufattelig meget. Nu det her, det er første plads ud af forhåbentlig rigtig mange pladser i dag, indtil vi finder fiskerne. Så det gælder lidt om at bare egentlig få noget fart på, og så få fisket en masse vand af rigtig, rigtig hurtigt. Så vores indspilning, den er også relativt hurtig her i starten, simpelthen bare for at få fisket en masse vand af. Og så når vi finder fisken, så kan vi så begynde at indsnævre feltet lidt mere, så finde ud af, om vi skal skifte taktik, eller vi skal have noget andet på, fiske hurtigt og langsomt, eller hvad vi skal. Men nu prøver vi i hvert fald lige at bevæge os nogenlunde hurtigt rundt og få fisket en masse vand af. Fuck, det var aggressiv, hva'? Ja, det var så. Så var der fiskerne. Ja. Shit, det var fint, den der. Ja, helt vildt. Den blev også lang tid efter, hva'? Jeg gik tæt med panik. Ja, den skulle altså lige have taget den. Det kunne være en god start. Ej, det var god. Jeg har lige haft en sindssygt flot 60 cm havret efter, og det var altså stor. Ja, det var den altså. Og så, hvis jeg har haft 2 meter mere bare lige til at kunne trække ind, så har han bare klappet til den, fordi den var satme aggressiv. Det var sådan, altså, den kom bare med fuld smadre. Ja, fuldstændig. Jeg gik sådan halv i panik. Ja, det var så stort. Jeg fik så stort et chok. På fisk? Nej. Det er bund. Det kunne altså se meget godt ud, så fisk. Ja. Men hvis der er én fisk her, så kunne der altså godt være flere. Ja. Det er sådan her, det har set ud hele dagen. Smukt, lang himmel. Og så kommer det der helvede bare. For satan. Vi må håbe, det er en by. Men man kan bare se, den komme imod os. Ja, det kommer sgu nærmere. Ja. Nu har vi lige skiftet plads igen og kommet lidt længere hen på formiddagen. Vi har kæmpet lidt med at finde fisken indtil videre. Det er faktisk ikke gået særlig godt. Men lige pludselig så kom der altså bare et vejrskift, der bare skal spare 2. Så nu er vi kommet ind i noget rigtig skyet vejr. Virkelig diset. Man kan næsten ikke engang se, hvor vi sejler derude. Men det gør også, at vi har lige rykket plads hen i en lille vig her, hvor vi har vinden lidt mere på langs af kysten her. Så der er lidt mere læ her. Og jeg har også skiftet over, fordi nu skal vi virkelig have fundet fiskene. Så jeg har droppet fluestangen lige for nu, og så er jeg gået over på spindeteamet med sådan en lille en her. Lille bitte, også børstormsfarvet roterende gennemløber her fra DC Lures igen. Plejer også at være super fin.
Nu må vi se, om det er det, fisken de er til her. Hvis ikke det er det, det skal det være. Det skal faktisk være det, de er til. De har ikke noget valg. Men lige så snart vi så finder fisken, så hopper jeg over på fluen igen. Nu gælder det bare om at få tæsket noget vand igen. Den er fin, den her. Ja, den er sådan omkring 50. Ja, den er virkelig flot. Shit, man, den er bare... Nej, ikke helt. Ja. Den er fin. Den er blank. Ja. Ja, tak, ja tak. Sådan. Det er en fin fisk. Den sidder lige i saksen. Ej, den havde du ikke mistet, den Nej, der. det havde jeg ikke. Og bare få net på. Ja, tak. Sådan. Ja, det er... Smuk fisk. Det er bare helt kanon. Altså, det er jo første fisk. Første fisk. Den strategi, vi har kørt med i dag, det er sådan set bare at få knaldt en masse pladser af. Og nu er vi kommet over på det så sydsiden af den her fjord. Og der ved jeg, der plejer at ligge sådan, der er på 100 meter, så kommer der nogle store sorte pletter af noget tang og noget musling. Og det er omkring de pletter, der er fisken, de plejer at stå. Og det er egentlig også leveret fisk, hver gang vi kommer hen over sådan et sted. Så det er bare med at fortsætte, så giver der forhåbentlig også nogle flere fisk. Det er så småt ved at være frokosttid, og det betyder også, at vi skal ind og have noget meget kærkommen mad. Vi har ikke haft det fiskeri, som vi forventede. Vi har faktisk slet ikke set nogen bostorme. Så indtil videre, så har det egentlig bare været rimelig dødt. Altså, vi har fået den ene fisk der, men vi har også haft et par følgere. Men det der bonanza-fiskeri, hvor man kan opleve, at der bare er havøret på havøret, og de bare hapser de her bostorme i overfladen, det har det slet ikke været. Så nu har vi trukket båden ind på land, og så betyder det kun én ting. Vi skal have noget mad. Energidepoterne, de er fyldt op nu. Vi har fået en masse lækker mad nede i maven. Planen nu, det er, at vi tager det samme træk tilbage. Se om vi kan finde nogle fisk på nogle af de spots, vi allerede har fisket. Hvis det ikke lykkes, jamen så er det heldigt, vi har båden, og det er hurtigt at komme frem og tilbage her i fjorden. Så finder vi simpelthen bare en ny plads. Vi håber om, at der skulle være nogle fisk. Nej, hvor fed. Og den de fucking vilde. Så. Den er fin. Så man nok kan se, så er det en lille vild bostorm-imitation, jeg havde på. Jeg gjorde altså, det der bostorm der, det virkede bare ikke. Vi så ikke en eneste bostorm ude. Så jeg tænkte, nu sætter jeg lige en pink på, bare lige for at prøve det. Slam! Fuck bostorm. Hvor er det dejligt. Prøv at se. Ej, hvor er det pænt, mand. Ja! Der på nettet. Ja, lad os. Ramse her. Du skal... Ja! Tillykke! Jeg er så glad. Den ser meget mindre ud nu, hvor den kommer herop. Men, ja. Men det er en fisk. Den er faktisk ret lille. De fejler var helt sindssygt. Jeg troede, den var meget større. Troede du det? Nå. Jeg skal heller ikke snakke. Altså den jeg fik derovre, ikke? Og nu fejler var helt vildt. Ja, det er en vild bostorm, det der. Det er sådan en crazy bostorm. Den har lige spist noget pink. Et eller andet. Hvor godt, mand. Ja, det er godt så. Det er faktisk ikke helt for sjovt, det der med bostorm. Den har faktisk lige hostet sådan en lille kadaver op af en bostorm. Eller det har været en bostorm engang. Ja. Den er ikke pink, men så er der da bostorm her. Crazy. Ja, jeg kunne ikke være så glad. Jeg kunne ikke være mere glad. Satan, mand. Sådan, ven. Og så på en lyserød bostorm. Vi må blive ved. Ja, nu kommer de. Nu bliver de store.
får en fisk herude. Der er bare lort i vand, men... Fisk! Nej, den er bedre. Ej, den er fisk. Kan du huske, hvad vi sagde? Vi får en fisk herude. Du har lige koldt den. Fuldstændig. Den er faktisk lidt bedre, end jeg havde troet. Den er ikke helt dum, den der. Nej, den er. Altså lidt farvet, eller hvad? Ja, den er bare delle tyk. Det er tykke, mand. Du havde lige koldt den. Her får vi fisk. Slam. Sådan der. Sådan en. Lige omkring 40-agtig. Og så her. Ja, tak. Øj, den er flot. Prøv at se. Det ligner sådan noget, jeg fangede på Island. Fuck, den ser mega vild ud. Den er crazy. Prøv at se. Altså, apropos Bostorm, ikke? Der er i hvert fald Bostorm herinde. Prøv at se her. Hold nu kæft. Hold da kæft. Der tog vi lige frokosten. Ja. Nå. Jeg må ud og fange. Have fat nogle flere. Fuck, den er fin, mand. Det er den bare. Sådan. Det er vigtigt. Boom. 3 fisk, mand. Det kan godt være, det stikker af her til aften, at Bostormen lige kommer op. Det kan godt ske. Hvor glad er du lige nu 1 fra 10? Ja, fra en skala fra 1 til 10, så er det en stærk 10'er lige nu. Altså, det er fucking fedt, der. Jeg er på en solid 11. Ja, fordi vi bare kæmper så meget med at finde den, ikke også? Men der er flere derude, Søren. Det var første kast lige hen over det her nye område, hvor vi sagde... Det er lige der, ja. Det er lige der. De fisk, vi har fanget i dag, de er jo blevet fanget på blink, men det afholder mig ikke fra at lige prøve fluen lidt endnu. Og nu vil vi prøve at se, at vi fandt faktisk en af de naturlige fødeemner, som svømmer hernede, nemlig Bostormen. Og hvis man sammenligner lidt med de fluer, nu er den godt nok våd, den her nede i vandet, så vil den pulsere lidt mere. Men så ligner det altså ret godt. Så hele ideen er jo netop at få efterlignet de her naturlige fødeemner. Nu den her Bostorm, den er meget grøn i det, men det kan jo nuancere helt fra lidt blålig over i brunlig og så grønlig. Jeg hader de tænder der. Ja. Men altså, efterlign, match the hatch, som de siger. Ikke? Nu skal den altså... de tænder. Det er en Det ser så fint ud. satans skabning, det der. Når det er, jeg fisker de her Bostormsimitationer, jamen så handler det egentlig primært om at prøve at efterligne så meget som muligt det naturlige fødeemne, altså Bostormen. Og hvis du kigger på en Bostorm under vand, jamen så har den typisk den her sådan lidt slangende bevægelse, uden ryg og så videre. Så det jeg rigtig godt kan lide, det er egentlig at lære det Wally Polly, som er stangen under armen, og så egentlig bare lige så stille trække ind. Så kan man tage nogle hurtige, og man kan tage nogle langsomme, men med Bostormsimitationen, der laver jeg faktisk for det meste bare sådan en rimelig monoton. Måske lige lade den hænge lidt, og så egentlig bare køre igen og fortsætter sådan. Og så lige snart fisken hugger, så er det egentlig bare om at holde ved og så give tilslag. Men det synes jeg egentlig, det fungerer rigtig, rigtig fint til de her Bostormsimitationer. Så er der jo andre dage, hvor der er kutlinge, der virker bedre, hvor man kan fiske en klassisk. Men lige til Bostormene, der synes jeg altså, det fungerer super godt bare med stangen under armen. Og så simpelthen bare få halt dem ind lige så stille i Wally Polly. Jeg har lige haft en stor fed en af sidste lille knop stille. Ja, prøv over, at det er lys her. Så. Nej! Det var fint. Jeg sagde lige, at jeg godt kunne klare en fisk her til sidst. Slam! Der er flere derude. Jeg har lige mistet 2 fisk lige i streg. Og vi står og fisker de sidste 5 minutter. Hvad er chancen lige? Så det der med, at man står sådan og må lige bruge en her til sidst. Fik du det på GoPro? Nej. Fisk! Ja, tak. Hvor sav den der. Det kører lige nu, hva'? Det må man sige. Også en fin en igen. Ja, de er simpelthen lige nu. Rolig. Vi har altså bare haft sygt fisk det her til aften, ikke? Det skal lige sige, Søren, ikke? Og han har lige smidt det der ind. Nå, selv. Nå, hopper selv af. Hopper selv af? Ja, men altså, det skal lige sige, Søren, han har lige smidt en rigtig god fisk. Altså, da du først fik hugget, ikke? Og kiggede bare på den stang. Jeg troede, du var fat i bunden. Og så vum, og så kunne man bare se den ruske rundt i det her havblik af vand, ikke? Og så smider han den desværre. Jeg lægger kast ud lige bagefter, så er den her. Ja. Så der er bare mange fisk ude. Jeg synes ikke, vi skal stoppe. Vi må simpelthen bare lige klø på nu. Ja, lad os gøre det. Der er et eller andet stort dyr.
Jeg har lige smidt 2 fisk. Og så går der hvad? 32 sekunder, og så hammer der en på ved dig. I det her vejr her. Prøv lige over det her scenarie. Hvor er det smukt, Nej, hvor er mand. det vildt. Det kunne bare ikke. Nej, røg den også? Ja. Så vi har lige smidt 3 fisk på 10 minutter. Jeg pakker kameraet væk, vi skal bare gå ind videre. Så fandt vi dem igen. De var bare lige svømme lidt længere opad. Kom ind her. Den ser da okay ud. Og det er bare i havblik, det her. Ja, det er helt stille. Men inden for de sidste 10 minutter, der har vi altså bare haft 4 fisk, bummede 3. Ja. Og det er den 4. det her. Ja, så lige have net på den her. Ja. Den er bedre. Bedre. Er der nogen på, eller? De er bare så trumle tykke. Ja. Så. Den skal vi bare ikke miste, den der. Nej, det må vi ikke. Den er faktisk så vigtig, som vi overhovedet kan blive. Nu. Ja, de er stærke. Det er så vanvittigt. Det er begge to sådan bliver overrasket over. Her, den er bare fin, den her. Så. Den er jo blank, ikke? Jo, de er bare alle sammen blanke. Hvor er det smukt, mand. Hvor er det smukt. Skal du tage den? Ja, bare tag den. Ja, tak. Mand. Sådan. Fuck, prøv lige se. Nøj, en fisk. Prøv lige, er I klar? Så får I lige lov til at se den her vidunderbasse. Se her. Ja. Skal vi lige have hele med. Prøv lige at se det der. Det er bare... Fuck, de er tykke nu, mand. Det er helt vildt. De går bare ad Bostorm. Ja, det gør de. Hvor er det smukt. Og prøv lige over omgivelserne, ikke? Ja, bare sådan her helt stille. Vi har de sidste 5 minutters lys tilbage. Ja. Og så hakker de fisk her bare. Kæft, hvor er de flotte. Det er jo vildt. Med den fisk skal vi så ikke bare takke af for i dag. Jo, det synes jeg. Det tror jeg ikke rigtigt, vi kan overgå det der. Perfekt afslutning på en perfekt fiskedag.